Nåde være med jer og fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. I dag er det første søndag i advent. Vi skal høre evangeliet, der knytter sig til denne dag efter første tekstrække. Det skrives af evangelisten Matthæus. Da de nærmede sig Jerusalem og kom til Betfage ved Oliebjerget, sendte Jesus to disciple afsted og sagde til dem: Gå ind i landsbyen heroverfor, og I vil straks finde et æsel, som står bundet med sit føl. Løs dem og kom med dem. Og hvis nogen spørger jer om noget, skal I svare: Herren har brug for dem, men vil straks sende dem tilbage. Det skete, for at det skulle opfyldes, som er talt ved profeten, der siger: Sig til Sions datter, se, din konge kommer til dig, sagt modig, ridende på et æsel og på et trækdyrs føl. Disciplene gik hen og gjorde, som Jesus havde pålagt dem. De kom med æslet og følget og lagde deres kapper på dem, og han satte sig derpå. Den store folkeskare bredte deres kapper ud på vejen. Andre skar grene af træerne og strøede dem på vejen. Og skarerne, som gik foran ham, og de, der fulgte efter, råbte: Hosianna, Davids søn, velsignet være han, som kommer i Herrens navn, Hosianna i det højeste. Amen. Og lad os bede. Herre Jesus Kristus, lovet være du for, at du kom til os som den, der vil bringe retfærdighed. Lovet være du for, at du er i vores kirke med din ånd og bor i vores hjerte med din fred. Hvor du kommer med din velsignelse, der går Guds løfter i opfyldelse. Altid er du på vej. Derfor beder vi dig, brug os til at sætte de bundne fri, og giv vores vilje og styrke til at tjene dig. For i dig er livet, i dig er Guds rige til evig tid. Amen. Og modtag Herrens velsignelse.
Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nåde. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Jesus, oh.